ved at pleje at gå ned i anden halvleg. Det har de gjort mange gange og gør det også i dag. Og OB har Brian Djiby Fall. 3-2 til OB. Bare 6 minutter tilbage. Forløsning. Topscoreren her med sit 8. sæsonmål. Værsgo og jubel hos Odenses fans. På anden måned kører han i onside-bilen som månedens spiller. Det kan man se hvorfor. Holder Frederik Bjørk i en af de største forsvarer væk. En elegant finte og et solidt spark. Hvor meget vil du gerne have en spiller som Djiby Fall på dit hold? Ja, men meget gerne have. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men det vil da være super. Og Djiby Fall var ikke helt færdig. Her indskiftede Peter Jutaka, sender Johan Absalonsen afsted. Og i bedste Laudrup Elkjær-stil, elegant af Absalonsen og effektivt af Fall. 4-2 til OB. OB igen på førstepladsen. Men det er for tidligt at tale om guld i OB, mener de selv. Er han guld værd for jer? Altså nu ved jeg ikke, om du siger guld, fordi du vil have, at vi skal vinde guld, men det er klart, at han har været utrolig betydningsfuld. Altså vi har scoret, så vidt jeg husker, 22 mål nu, ikke? Og han lavede de 9 af dem, ikke? Det siger sig selv, og altså det mål til 3-2 i dag, det giver os jo 3 point i stedet for 1.